Er du oprigtigt nervøs for, at det ikke lykkes? Alt kan ske. Jeg ved virkelig ikke, at forhåbentlig lykkes det. Ellers så ved jeg godt nok ikke, hvad der skal blive klart kendt af company. Er det rigtigt, at alt, hvad Siegfried nogensinde har produceret, faktisk starter bare Shadow Producer? Det vil jeg ikke kommentere på on the record. Der er sådan lidt bunderøvs-rap, og det har den der klovne-ting, ikke?